er vi kommet hjem, og vi har handlet ind til tarteletter. Og så har vi fucking handlet en kylling ind. Kan du se den? Hvad? Fucking lortet kylling, man. Tag det sammen. Så nu skal vi til at koge den her kylling her. Så nu koger kyllingen, og hvis det var mig, så vil jeg lige skumme det der væk, de der urenheder, så de kommer væk. Men ja, så bare lad det koge ind til benene de falder af. Så er kyllingen kogt færdig nu, og nu tager jeg lige kyllingen af varmen, så den lige kan køle lidt af, og så piller jeg den, når den er kølet af, og så imens, og så laver jeg saucen. Så vil jeg lige putte den her i en anden gryde, og så lige reducere det ned, og så lige smage til med noget fløde og noget aspargesvand og noget salt og peber. Så har vi sgu vores kylling klar til i vores sovs lige om lidt. Jamen, så sigter vi lige vandet her fra kyllingen. Så en masse dejlig smag herfra. Så er vores base fra kyllingen ved at reducere lidt ned, og lige om lidt så kommer der noget fløde og noget aspargesvand og lige smage den til, og lige gøre den lidt tyk, hvis man vil have det, og så kommer det her dejlige kyllingestikker i. Nå, så putter vi lige det her fløde i, lige lidt af det her fløde, og så lige lidt af det her aspargesvand her. Det skal blive dejligt lækkert, kan man sige. Tarteletter. Nå, men tak fordi at I så med på den her video, og like og subscribe.